Hej og velkommen til. Er du også en af dem, der er ved at være lidt træt af at se varmeregningerne bare stige og stige år efter år? I dag der skal vi dykke ned i en løsning, som bogstaveligt talt ligger lige under fødderne på dig. En løsning, der kan forandre både din økonomi, din komfort og dit CO2-aftryk. Vi skal nemlig snakke om jordvarme. Altså, kender du det? Den der følelse, når regningen for olie, gas eller måske træpiller lander, og den igen er højere end sidst. Det føles lidt som en kamp, man ikke kan vinde, ikke? Og det er en frustration, som rigtig mange husejere deler. Men heldigvis findes der en løsning. Okay, lad os springe direkte til det, der virkelig tæller for de fleste. Forestil dig lige, at du kunne skære op til 70% af din årlige varmeregning. Helt væk. Det er altså ikke trylleri, men det er det potentiale, der ligger i at skifte til jordvarme. Tænk lige over, hvad det vil betyde for dit budget. Det er den slags besparelser, vi taler om her. Godt. Her er vores køreplan for i dag. Vi starter lige med problemet, de stigende regninger. Så dykker vi ned i, hvordan teknologien egentlig virker. Bagefter ser vi på et nøgletal, der er super vigtigt for din pengepung. Vi afmystificerer også reglerne, snakker om, hvorfor den rigtige partner er altafgørende, og til sidst viser vi dig vejen frem. Nu bliver det altså spændende. For hvordan i alverden kan man trække varme op af en kold græsplæne? Det lyder jo ret avanceret, men i virkeligheden er princippet bag ret enkelt, og vi skal bryde det helt ned for dig. Den allerbedste måde at tænke på det er faktisk den her. Forestil dig et omvendt køleskab. I stedet for at tage varmen ud af et rum for at gøre det koldt, så tager et jordvarmeanlæg den varme, som solen har lagret i jorden, og flytter den ind i dit hus. Ret smart, ikke? Hele processen sker i 3 simple trin. Først og fremmest så er der en væske i nogle nedgravede slanger, som optager den varme, jorden har gemt på. Trin 2. Varmepumpen, som står inde i dit hus, tager den her lunkne energi og koncentrerer den, så temperaturen stiger markant. Og til sidst, trin 3. Varmen bliver fordelt ud i dine radiatorer eller din gulvvarme, og selvfølgelig til dit varmevand. Det er jo simpelt og fuldstændig genialt. Men hvad betyder alt det her så helt konkret for dig? Jamen, udover de her kæmpe besparelser, så stiger din boligs værdi også. Du slipper for larmen fra en udendørsblæser, som man kender fra andre varmepumper. Dit CO2-aftryk, ja, det styrtdykker. Og anlægget, det er næsten vedligeholdelsesfrit. Du bliver i bund og grund din egen grønne energileverandør. Når du skal ud og investere i en varmepumpe, så er der et enkelt nøgletal, du simpelthen skal kende. Det hedder SCOP, og det er det tal, der i sidste ende fortæller dig, hvor mange penge du kommer til at spare. Så SCOP står for Seasonal Coefficient of Performance. Det er et mål for, hvor effektiv pumpen er over en hel fyringssæson. Altså med alle de svingende temperaturer, vi nu engang har i Danmark. For at sige det helt simpelt, jo højere SCOP-værdi, jo lavere bliver din elregning. Det er det tal, der for alvor tæller. Og her skal du lige passe på, at du ikke forveksler SCOP med noget, der hedder COP. COP, det er nemlig kun et øjebliksbillede ved en bestemt, ofte meget optimal temperatur. Det kan være lidt misvisende. SCOP derimod, det giver dig det ægte, samlede billede af effektiviteten over et helt år. Det er den værdi, der fortæller dig, hvad du rent kan forvente. Og det her, det illustrerer jo perfekt, hvorfor det er så effektivt. En SCOP-værdi på 4 betyder, at for hver eneste kilowatt-time strøm, du bruger til at drive anlægget, så får du 4 kilowatt-timer varme ud i huset. Du betaler altså for 1, men får 4 igen. De sidste 3, det er ren gratis energi fra din egen have. Okay, nu tænker du måske, hvad med alt bøvlet? Bureaukrati, tilladelser, og ja, du har ret, der er regler. Men de er der faktisk for at passe på os alle sammen, og for at sikre, at installationen sker både korrekt og sikkert. Der findes en helt officiel bekendtgørelse om jordvarmeanlæg, og formålet er altså krystalklart. Vi skal forhindre forurening af vores grundvand og vores jord. De her regler sikrer simpelthen, at alt bliver lavet efter de allerhøjeste standarder til gavn for både dig og for miljøet. Så, hvad betyder det i praksis for dig? Jo, der skal søges en tilladelse hos kommunen. Der er nogle klare afstandskrav til f.eks. vandboringer, og anlægget skal trykprøves. Men, og det her er det vigtigste, du skal ikke bekymre dig om noget af det. En professionel installatør, de håndterer hele den proces for dig, lige fra ansøgning til den endelige godkendelse. At vælge den rigtige installatør er måske den allervigtigste beslutning i hele den her proces. Det er nemlig her, at et potentielt kompliceret projekt bliver forvandlet til en fuldstændig gnidningsfri oplevelse. Lad os lige se på, hvad andre kunder egentlig siger. Okay, se lige her. Data fra Trustpilot taler jo sit eget meget tydelige sprog.
100% af anmeldelserne er 5-stjernen. Det er altså et ret stærkt vidnesbyrd om den kundetilfredshed, man kan opnå, når man har den rette specialist på opgaven. Tag nu for eksempel den her anmeldelse fra Mark. Han fremhæver, at processen var topprofessionel, og at det spillede bare fra start til slut. Det understreger jo lige præcis værdien af en proces, hvor du kan have fuld tillid til, at alt bare fungerer, som det skal. Og så er der et andet eksempel her fra Andreas, som viser en helt anden type udfordring. Et flere 100 år gammelt fredet hus. Det viser jo, at en ægte ekspert ikke bare kan klare standardopgaverne, men også har den tålmodighed og den specialviden, der skal til for at løse selv de mest komplekse og krævende installationer. Godt. Lad os så samle trådene og se på, hvordan du helt konkret kommer fra der, hvor du er i dag, til at kunne nyde godt af billig, grøn og super komfortabel varme i dit hjem. Lad os lige se på den forvandling, vi taler om. Du går fra høje og fuldstændig uforudsigelige regninger til faste, lave varmeudgifter. Fra at være afhængig af dyre fossile brændsler til at bruge jordens egen gratis og vedvarende energi. Fra larm i haven til stilhed. Det er jo ikke bare en ny varmekilde. Det er en fundamental opgradering af hele dit hjem og din hverdag. Så hvordan kommer du så videre herfra? Det er faktisk ret enkelt. Start med at kontakte en certificeret installatør og få en vurdering af netop dit hus og dine muligheder for at spare. Husk også at spørge ind til tilskud, som for eksempel varmepumpepuljen fra Energistyrelsen, og derfra kan du trygt læne dig tilbage og overlade alt det praktiske arbejde til eksperterne, mens du bare glæder dig til de lavere regninger. Så det afsluttende spørgsmål er egentlig ret simpelt. Er du klar til at træffe et valg, der både gavner din pengepunkt, din komfort og vores fælles fremtid? Energien, den er derude. Den er gratis, og den venter bare på at blive brugt.